Du behøver ikke at vente på at få en færdig hæk i din have. Vi er på Fyn, hvor de laver hække i alle mulige størrelser. Helt færdigt klippet og med forskellige højder. Jeg hedder Arne Biering. Jeg er andelsgartner. Vi skal se lidt på produktionen af færdig hæk. Her er det en liguster i 140 cm højde. Det vil være en god ting, hvis du vælger den færdige højde, du ønsker med det samme, fordi så opnår du det ensartet tæt resultat. Hovedpunktet på det her, det er, at de står klippet herude i produktionen, og den der retning, som de har, den skal du vende ligesådan, når du får det hjem i haven og planter dem igen. Produktionen af de færdige hække starter med helt små planter. Der går cirka 4-5 år, inden der begynder at være et produkt, som du kan få ud i din have. Kendetegnet ved at få en god kvalitet, det er, at de rodskårne, det sker hver andet år, den ene side, den anden side, og du får de her fine rødder, får du med i klumpen, når du køber planterne. Det gør, at planten nemt vokser videre ud i din have. Planterne er nu klar til at blive sendt hjem til dig. Sørg for at få dem plantet inden for 24 timer, så er du sikker på, at de kommer til at vokse godt. Danmarks største udvalg. Topkarakter på Trustpilot. Plantetorvet.dk. Danmarks største online havecenter.